Rigtig mange af mine venner på Facebook, de skrev både under den her kamp og efterfølgende meget, meget begejstret om kampen. Man kan bruge Facebook til rigtig mange ting. Ikke mindst politikere bruger det, men hele partitoppen i Dansk Folkeparti har valgt ikke at have en profil og opfordrer også de øvrige folketingsmedlemmer til at begrænse brugen af Facebook. Godmorgen, velkommen, Pia Kjærsgaard, herinde til. Hvad har du oplevet med Facebook, som gør, at du altså har valgt ikke at have en profil, og I også gerne vil begrænse de øvrige medlemmer? Jamen, jeg synes, der har været en kaskade af fadæser her igennem de sidste mange måneder, som er kommet til offentlighedens kendskab. Altså, vi ved, der var problemer i forhold til Venstre. En af deres pressemedarbejdere kom med nogle perfide angreb på Facebook mod forskellige personer. Og så har der været nogle folketingsmedlemmer, som i særdeleshed er kommet til at hænge mig ud, siger de, altså forbinde mig på en Facebook-profil, en Facebook-profil, som sammenligner mig med Hitler og nazisterne, og bagefter så har de sagt, det vidste vi overhovedet ikke, nu må vi trække i land, og vi var slet ikke klar over det. Altså en, der hedder, jeg har skrevet ham ned, Abu Morales Perlesen. Det er den, vi står med her. Det er den der, altså det er jo totalt til grin. Det er formentlig en eller anden, der bare sidder og laver gæt med borgermusikken. Men der er altså såkaldt seriøse folketingsmedlemmer, mine kolleger Marianne Jelved og Simon Emil Amnitsbøl, Frank Jensen, overborgmester i København, der har tilsluttet sig sådan en profil. De kommer grueligt galt afsted. Vi kan lige sige til seeren, dem der ikke ved det, de har blevet venner med en mand, som altså hænger dig ud. Så det er altså oplevelser med andres profiler. Men hvordan kan det være, at I så går ind og siger, at til jeres medlemmer også begrænse brugen? Jamen det er jo netop, fordi der sker alle de her ting. Altså lige pludselig så sidder man... Så I er bange for, at de gør noget dumt? Nej, men lige pludselig så sidder man, og det løber ud igennem fingrene, og så oplever vi jo også, at der er... Det har vi også oplevet, at forskellige tv-kendte, lige pludselig så er de samme blevet venner med Brian Sandberg. Altså det er jo dybt pinligt. Og sådan noget synes jeg, man skal holde sig fra. Samtidig med, at jeg synes, når man er politiker eller en kendt person, så er man jo meget udsat, meget sårbar, så man skal være meget omhyggelig. Og jeg synes jo ikke, det har noget med venner at gøre. Altså vis mig dine venner, og jeg skal fortælle dig, hvem du er. Ikke? Altså det er noget forløjet noget. Jeg synes, det er ok. Jeg synes, det er ok, at unge mennesker finder gamle skolekammerater eller private sidder og gør det. Men jeg synes, som offentlig person skal man passe meget på, og det siger jo alle de her ting, at man skal. Så jeres eksempler gør, at du er bange for, at dine egne medlemmer skal gå ud? For der har jo været flere eksempler på medlemmer fra Dansk Folkeparti, som er kommet med rabiate holdninger til møder osv. Nå, men det har jo ikke noget med det at gøre. Altså, det har intet med det at gøre. Det har noget at gøre med, at man skal være meget omhyggelig, at man skal passe på, at man ikke falder i vandet, sådan som mange af mine folketingskolleger har gjort. Sten Gade var ude og måtte undskylde dybt og inderligt. Villy Søvndal tog afstand, og alt det der, det gider jeg simpelthen ikke, hvis jeg kan undgå det. Nej, men det kan man jo også gøre i dagspressen, komme til at falde igennem. Altså, det man... Jeg tror, det er ærligt, fordi lige pludselig så sidder man og bliver meget privat jo. Altså, man sidder jo og skriver og fortæller om dagligdagens hændelser. Det er meget, meget private ting, der mange gange kommer ud. Altså, jeg kan godt have en vis sympati for det, og egentlig også føler mig fristet. Altså, for eksempel, så sad jeg og tænkte, da jeg skulle have ind i morges, jeg var lige til den her Reumert-uddeling, og der ville jeg gerne have skrevet, hvor var det altså bare godt, at det var Jytte Appelstrøm af alle, der fik den. Det synes jeg, det tænkte jeg, det kunne jeg egentlig godt have tænkt mig at skrive sådan noget. Men jeg holder mig fra de fristelser. Du skulle i Morgen-TV, fordi så vil der rigtig mange af dine vælgere tænke, hende vil vi gerne se i Morgen-TV. Jo, men altså, der synes jeg, at den direkte kontakt med vælgerne er langt, langt bedre. Men mange politikere mener jo faktisk, at det her det er en måde at komme i direkte kontakt med vælgerne. Obama gør det uden sammenligning af i øvrigt ellers. Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndal har 50.000 venner. Det fejrede de i 50.000 venner? Ja. Eller vælger, kan man også sige. Ja. Hvis lige prøver at høre, hvad Helle Thorning-Schmidt siger, hvad hun kan bruge det til. Altså, jeg kan rigtig godt lide at gå ind og læse, hvad de har skrevet, og gøre det rigtig tit. Og nogle gange så er der også noget, de siger alle sammen på én gang. Dengang der var en stor debat om efterlønnen, så var der rigtig mange, som på en og samme gang sagde, I må ikke ændre på efterlønnen, I må ikke gøre det. Der var der sikkert også nogen, der sagde det modsatte. Men der gik jeg altså hurtigt ind, fordi jeg selv skulle deltage i en debat, lavede en videohilsen til dem og fortalte dem, hvad jeg synes om den sag, og hvad jeg agtede sådan at sige i den offentlige debat. Så jeg synes egentlig, det var et eksempel på, at vi brugte hinanden, mine venner og jeg selv, vi var i en form for dialog. Altså, hun får gode idéer også. Altså, snyder du ikke dig selv for en masse gode politiske diskussioner om det? Jeg ved sådan set godt, hvad jeg og Dansk Folkeparti mener om efterlønnen. Vi vil gerne bevare efterlønnen. Det behøver vi sådan set ikke gå ind og kigge på Facebook i forhold til, hvad vi skal mene. Så det synes jeg, der er lidt besynderligt. Det er jo en oplagt mulighed til at skrive med vælgerne. Jo, men jeg synes, der er så mange oplagte muligheder netop, når man er politiker. Altså nu i dag for eksempel, når jeg tager herfra, så skal jeg på Fyn hele dagen. Jeg slutter af med et offentligt møde i aften, hvor alle mennesker
mennesker kan komme, stille spørgsmål, og jeg kan svare. Jeg skal være sammen med Christian Thulesen Dahl. Vi skal besøge et gartneri. Jeg skal hos nogle rollemodeller, altså nogen, som ved egen indsats, folk med anden etnisk baggrund, viser, hvordan de kommer videre i det danske samfund og er en rollemodel for andre. Altså, Christian skal besøge et rehabiliteringscenter for folk, der har kræft. Altså alle de der ting, det oplever vi jo meget, meget tæt på, og kommer ud og taler med folk. Men nogen vil kalde jer gammeldags simpelthen, fordi det er fremtiden det her. Og 2 millioner danskere eller sådan noget. Men det er folk jo helt frie til at gøre. Jeg tror, at valgene skal vindes ved troværdighed. At der er sammenhæng imellem det, man siger, og det, man gør. At man tager danskernes bekymringer alvorligt. Jeg tror ikke, det bliver vundet på Facebook. Men det er der så andre, der mener. Jamen, det har de lov at mene. Ja, tak skal du have. Selv tak.